Vores tandklinik i Charlottenlund er et af Danmarks bedste og mest progressive tandklinikker. Hej. Velkommen. Tak skal du have. Udover et højt professionelt niveau, tilbyder vi nogle af de nyeste behandlingsformer. Du skal jo scannes i dag, Ja, det skal jeg. så du kommer lige lidt tilbage i stolen. Fint. En scanning, det er verdens mest præcise aftryk, så det går vi i gang med nu. Klinikken er indrettet, så du får en behagelig, effektiv og smertefri behandling. For eksempel kan vi tilbyde 3D-teknologi. Det er hurtigt, og det er elegant og meget præcist. Vi skal ikke have alt det der gummiaftryksmateriale i munden, der kvæler en. Med 3D-scanning slipper du for at få taget gummiaftryk af munden, når du for eksempel skal have lavet kroner eller broer. Alle vores kroner bliver lavet i USA på et af verdens førende laboratorier. Resultatet med 3D-scanning er mere præcist end på traditionel vis. 3D-laserscanning er det nyeste og mest præcise inden for aftrykstagning, ud fra sådan nogle scannede aftryk. Tak skal du have. Smertefri behandlinger er noget af det, vi er stolte af at kunne tilbyde, og derfor har vi også mange års erfaring med brug af forskellige laser. De laser, vi har, de borer i tænderne, så man kan bruge dem i stedet for et bor. Behageligt, nænsomt og uden det bløder. Så kigger vi lige på tanden, som vi lavede sidst. Det er jo dejligt at se, hvor fine og lige tænderne er blevet. Hver skin retter sig inden for et halvt år tænderne på plads. Som noget af det nyeste har vi også en Diagnokai-maskine, der gør røntgenstråler overflødige. Det fantastiske ved den her nye maskine er, at jeg kan se huller og jeg kan se revner helt uden skadelige røntgenstråler. Så den er fantastisk til små børn og gravide generelt alle. Vores personale er kompetente, søde og smilende, og det er altafgørende for os, at du får en god og tryg oplevelse, når du går til tandlægen hos os. Så er du færdig. Tak for en rigtig dejlig og smertefri behandling. Du er velkommen. Tak. Hos Holstein Tandklinik gør vi alt for, at du får den bedste og mest behagelige behandling.